Halløj, og velkommen til. I dag, der spiller vi Trios, og også lidt Squads. Men Trios, det er åbenbart sådan et nyt game mode, der er kommet. Jeg ved ikke, om man kan kalde det et game mode, fordi det er jo egentlig bare det samme som Squads. Bortset fra, hvis man kun lige er tre mand, så kan man spille tre mand, hvor man så ikke møder hold, der har fire mand. Ja. Så det er ikke noget specielt, der er ikke nogen andre funktioner i det, ud, hvor man bare er tre mand på et hold. Men ja, vi spiller det, og så lidt Squads, og så får jeg så unlocket det her skin. Ved at klare nogle af de der challenges, der i den her uge. Hvis man klarer alle challenges til og med den her uge, så kan man klare fire challenges den her gang, og så får man det her skin. Det er ikke sådan sønderligt pænt, men det har de andre heller ikke været, føler jeg. Jeg har ikke været fan af hverken det der robot, eller hvad var der før? Der var ham der, sådan en sort en med en mærkelig mask på, og så var der en anden robot-ish ting, astronaut, jeg ved ikke. Ja, det er ikke lige med mig, men det er nok det pæneste af dem. Altså selve skinnet, det er stadig ikke noget, kommer til at bruge meget overhovedet. Backblinket, det er fint. Det kan man lige se her, hvis man løser det. Det er sådan en hængelås. Den er udmærket. Og så noget med, at der er sådan nogle stages til ham. Man kan se, skinnet her, det er ikke main til det, der man ser lige nu. Fordi at der er nogle stages, jeg tror, der er fire. Som sådan nogle nøgler, man skal rundt og finde. Hvor jeg blandt andet finder en i den her video. Og så, jeg ved ikke om de to andre nøgler, om det er ligesom en ting endnu, eller om det er noget, der først kommer senere. Men det finder vi jo nok ud af på et eller andet tidspunkt. Det I skal huske, hvis I skal have det her, som I ser, for jeg finder det i videoen. I skal bruge skinnet. Hvis I ikke har det skinnet på, så kan I ikke få den der nøgle, og så kan I ikke unlock den anden style til den. Ja, så ved I det. Derudover, så må I gerne gå ind i itemshoppen, og så trykke hernede i hjørnet, og trykke support og creator. Og så må I ganske godt kønne, hvis I har lyst til det selvfølgelig. Det støtter mig. Og jeg ved, der er rigtig mange, der allerede har gjort det. Og tusind tak til jer. Hallo, jeg er lige ved at klare en challenge her. Det er også sådan en masse dig. Nå, jeg vil gerne have den. Er jeg til? Nej. Nå, det er bimse. Jeg ved ikke, hvordan man stopper. Ja, skift plads, så tager jeg over. Ui, her kommer bimse. Hold chef, det her fly ser fancy ud med det her rap. Nå. Ej, har du købt den? Den er mega nice. Jeg må ikke flyve med sådan en money waster. Nu kan jeg komme på. Okay, what? Får vi klar den her, Bøs? Ja. Er det den sidste der, så gør vi. Ja. Problemet er bare, jeg dør. Så du skal lige rest, man. Perfekt. Efter det er godt grindet det her, hva? Der er en faldet ned. Hvor er den? Ned under mig her. Kæmpe kill her for mig. Ej, det var lidt ondt, måske. Men ja. Ramt en del her. Ikke nok. Hvem er for mig? Mathilda? Hun gad ikke. Jeg er ikke jeres team. Hva? Jeg er ikke jeres teammate. Jeg spiller solo. Åh. Du må da bare ikke få et bud. Hva? Til hvad? Når du skyder alting. Åh, endelig. Jo. Åh, nej, det fik mig. Fuck. Åh, jeg kunne skyde. Ikke nok. Jeg ved ikke, om de alle lander nede. Jeg tog mig her. Og fuck, jeg kunne skyde. Der heller. Oh my god. Oh my god. Nu er vi i hvert fald ikke teammates. Jeg vidste, at hun sige det. Ej, hvis I lige... Du står og kigger. Der er en tilbage. Oh my god.
Nej, Mathilde, nej. Mathilde. Nice. Lol. Hvad er han? Der er nogle lavede personer. Der er en, der... En nok. Han glidede bare rundt med de der nye granater, tror jeg. Jeg vil gerne ned og kunne shotgun nu. Jeg havde en net tilbage. Han er oppe igen, tror jeg. Han... Nej. Ej, de er bare samme skin, okay. Jeg tænker, vi kan zipline over og prøve at se, om der er et fly. Ja. Nå, de er oppe i luften, wow. Jeg skal lige vente på min timer eller noget. Åh. Du. I got it. Nå, det er sådan, man skulle. Nej, det kan ikke. Hvor fanden er den sidste? Fuck, hvor fanden var den sidste? Jeg mangler en. Så er det bare, jeg missede en anden. Kan du se flere end den her? Nej, der er den. Nå, der. What? Hvad missede jeg før? Du missede et eller andet. Det må jeg gøre. Jeg ved ikke faktisk hvad. Jeg har landet over i, så ja, jeg fik en. Jeg blev skudt. Okay, der er på begge sider af mig, nevermind. Nå. No. Ej, det var måske lidt smådumt gjort det. Jeg er rigtig på begge sider af mig. Han er lige om på mig. Så færdigt. Ja. Nå, jeg fik ham. Og det her, det må så være en... Jeg fik en, okay. Har du styr på det? Jeg er ikke match, det ved jeg ikke helt. Ja. Nej. Men der er en, så ikke? Jo. Ja. Jeg henter lige fly, mens. Ja. Dang it. Fik mig selv, og han havde fuld HP. Dang it! No. Hvad laver de? Nej! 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 Nej, vel. Nå, okay, sgu lige til. Hvad først? Hvad fanden? Har du blokeret døren? Hold på mig. Ja, ja, ja. Fint, fint, fint. Han er meget liv, ham her. Prøv at se. Tak. Der er nok ting med her. Der kommer flere, bare ja. Kom her. Prøv at komme. Væk, go, go. Kæmpe redningsmission. Oh, no. Største. Fuck! Ramte han der. Wow. Ja, jeg havde 6 HP. Et skud, det var nok. Det er selvfølgelig unlucky. Hvad er svænder kommer nu?
Næste. Ram ham. Det kunne jeg. Ja, sådan kan det jeg. Så får jeg da lige sådan her grim skin. Holy shit. Åh, jeg fik den også. Congratulations. Nu har jeg lige prøvet det her grim skin. Har den nogen styles, eller er det bare det ene grim skin? Ja. Er der ingen styles, eller hvad? Det synes jeg bare så. Der kommer stages til den. Når det kommer, eller hvad? Der kommer. Det tror jeg, har set, der kommer stages. Jamen, han vil også se noget sådan nogle ting, men... Ja. Kæft, det ser stort ud. Han er på. Han lander på os. Helt oppe. Nej. Hvad laver han? Han er sgu ikke nogen gamer. Så vinker. Eller hvad lavede han? Nej, det gør han ikke. Jeg tror, han sidder stuck i sit edit. Nej, det var godt, det han gjorde. Det er unlucky. Han er nok ramt nogen. Ja, der er en højt op. Ja, han skatter mig lige med her og luft. Ja. Nice. Okay, hvor kan hun se jer? Jeg ved ikke, hvor en knocked up. Medkat har en, tak. Eller Big Shield. Ja, en af lige har en mini først. Her, mini. Ja. Jeg har... To, begge to her. Jeg går ned. Har den ene nok. Nice. Den anden ramte jeg rimelig groft i første gang. Ja. Er den anden stadig oppe? Ja, helt oppe. Ja. Ned med ham! Han er nede syd for mig. Helt nede på... Ja, han er på kanten af bjerget, ja. Jeg tog lige derfor, den ramte jeg lige spliffet, der stod lige før. Jeg kan lige bombe dig. Wow, what? Han er lige på mig. Så har han rykket sig. Nej! Hvor fanden kommer der også? Nå, han bygger. Okay, yes. Der er en, der døde en tab, det kan være... Egentlig på mig, okay? Ja, der er på stedet. Ej, der er en på mig. Ja. Der er en, der er på vej ud af zonen. Ja. Ham. Ja, de er døde. Helt bundet. Du skal både mig og kønne op, så hvad med du begynder at vise? Rolig. Jeg er her også. Jeg håber, at han er tæt på mig her. Ja. Tak, det virker stadig ikke, det der. Jeg prøver at gøre det på den. Du smadrer lidt chestet. Wow, Bimse. Wow. Bimse. Sådan, vi er en des. Ingen gør, at du det er perfekt, det her. Så skal jeg bare ikke ramme mig selv med den isgranat. Kan jeg godt rocke det ud af mig selv? Isgranater. Isgranater igen. Har du? Ah, fuck, ja, I er isgranater, det skal jeg lige vide. Ja, det kan jeg fornemme på det. Ja, det kan vi. Jeg dør i stormen af det her. Yep, jeg kommer tilbage efter, jeg var over dig. Okay, jeg kommer ind. Fuck, ej, hvor er det dumt. Nok en. Jeg hjælper dig ikke, Kønne. Ja, jeg rammer mig selv. En under på bunden. Jeg vil være med. Ja, det er højt. Kom muligvis til at jeg rammer sig. Jeg bliver nødvendig med et eller andet sted. Hæft, det er det mest kalkulerede, jeg nogensinde har prøvet det der. Det er fucking kalkuleret. Angreb! Okay, så blev det bare... Åh, det er pikaskill. Åh, han kom op på min ramme. Nej! Jeg lige vil dø i forhold, David. I skulle bygge! I skulle bygge! Byg! Den var vi ikke ved at smide. Jeg flyver! Nå. Kom ikke. Nå, ingen er.
Fik en her. Hvem så, han løber simpelthen en gang ekstra ned? Ja, han har 27 HP. Nå. Ja, der er han. Der er færdig gang. Ish, jeg skal lige have de her skud her. Det er så kommer op ad trappen her, før jeg giver en dæk skade. Ja, jo. Jeg fik ham med fall damage. Hvor for fuck, det er ikke på mit kill, det er et godt spørgsmål. Jeg kommer med minigun. Don't worry. Han er død. Han er endelig død. Han har 10 op eller sådan noget. Er der nogen, der gider? Var der nogen, der spækkede mig? Jeg skulle tre nice. Gange med en AK for ghost shots. Nå. Der er stadig masser af HP i dag. Yes. Hvor kan han have nogen trap? Han er 20 skot. Lyd. Sådan der, wow. Kønne! Hey. Mens jeg struggler over at komme over en trævæg, så slæger du bare dem alle sammen. Eller... Jeg så alt for det. Han skød dig knap nok. Ja, ja. Det er gang man fik, ikke? Så lige min slikkepind færdig, mens du bønder den hund der. Spiser. Suger min slikkepind færdig, mate? Man. Bider i den, så spiser du den vel i princippet. Mhm. Gris man kan få det pinden, kan jeg. Nej, kan jeg. Den skal jeg have igen på et tidspunkt. Skulle da rigtig nu tage den hund i dag. Mhm. Den ligner sådan en. Der er sådan et spil, der hedder Skeletter med kasketter, jeg spilte, da jeg var lille. Selvfølgelig spillede du det. Yes. Sådan en hund, som blev forvandlet til en robot. Det ligner rigtig meget, den der. Kommer jeg ikke at tænke på. Mm-hmm. Så er vi i det. Ja. Det kan jeg godt sige. Det var godt, vi vidste det. Vel tak. Vi løber har aldrig været det samme ud af det inden. Nej, just det. Det var det, jeg tænkte. Den info, det var bare overalt værd. Hold kæft, det smager godt, som slikker på den her. Hvilket betyder, at jeg skal flyve ind over loot. Fuck! Lol. Hvor så er der den? Kom igen, Ole. Det er nok. Vi ved. Nej, jeg dør i storm. Han skadede mig på et løb. Ah. Ej, hvor lort er mig, det der. Åh, der er egentlig ja, mig. Ja, der flyver du opad, det var nemmere, synes jeg. Hej. Han er headshot. Jeg vidste, jeg ikke skulle starte oppe. Så der kunne jeg ikke gøre det. Au, for satan. Hvor fanden er de fra? Han er død. Vi kunne have lavet et koordineret angreb, og så... Ja. Jeg ved sgu ikke, ham der var der. Hvad? Kom nu lige rammer i det her. En op, han hopper ned på, oven på laden. Ja, han er rugged. Han er rugged. Nice. Selv. Der er en nede på ham og Rest. Ja. Så er det en top center. Fint. Så det var ham, der var nok. Ja. Så ringe med. Jeg tror kun Saki, han er kun på den der ene stjerne, der er lige til højre for dig. Eller hvad er man lagt der? Jeg er ikke sådan et mere. Jeg er bare lige det stjerne ved den endnu. Åh, jeg er ikke nat. Oh shit. Der er jeg. Jeg er granateren. Og lever for mig for holdet her, kun. Okay. Jeg løber bare videre, så. Jeg løber videre. Ja. Hvor er han henne? Ude i zonen. Han kommer der. Gå ud med dig igen, mate. Hold op for at slage den. Ja. Det kan ikke være seriøst. What? Hold kæft, det er et high kill game, I får der. Det var hele 8 kills. Og det var 8.